Hej folkens, og velkommen til. Jeg hedder Daniel, og jeg har en webshop, der hedder Nordic English. Igennem den sidste længere periode har jeg faktisk gået her på kysten og prøvet noget helt nyt. Og det er det, den her film skal handle om. Den her film kommer nemlig til at handle om, hvordan og hvorledes man med fordel og med held kan få en hel masse mere ud af sit fluefiskeri ved at tage en switchstang med på kysten. De her switchstanger er super, super fede. Det er meget, meget nemt at gå og kaste med, det er meget nemt at gå og fiske med. Og så er det virkelig, virkelig en fornøjelse, fordi man med et underhåndskast og et skatjet setup og sådan nogle ting, som vi kommer ind på senere, virkelig kan få meget mere ud af sit kystfiskeri. Så det her er en film om dem her switchstænger på kysten. Om de her, lette sådan switchstænger til kysten. Det første, som sådan er værd at bide mærke i forhold til det her, det er jo klasserne. Fordi det er jo noget, hvad skal man sige, noget grej, man kan fiske som en tohåndsstang, og derfor så for at det ikke bliver for tungt og for voldsomt og alt for sådan for vildt herude på kysten, så de stænger, som jeg har gået og fisket med, som jeg sådan har haft rigtig rigtig god succes med og spas med, det er de her lette switchstænger, som er sådan fra omkring 11 fod. Nogle er en lille smule kortere, nogle er en lille smule længere, og så i sådan noget klasse 3 og 4. Der står klasse 3 og 4 på de her stænger, men det betyder jo ikke, at de kaster med en VF3 line, som er designet til en enhåndsstang. Klasse 3 stangen, som er den, jeg sidder med her, den kaster med sådan et eller andet sted omkring sådan noget 15-17 gram eller noget i den stil, og det går den helt, helt optimalt med. Klasse 4 stangen, den er lige en lille smule tungere, så det er sådan noget 16-18-19 gram eller noget i den stil. Jeg har haft en hel masse forskellige på de her to her. Og den stang, som vi snakker om her, det er den nye Sage Trout Spey G5 stang. Og det som oprindeligt ansporede mig til at begynde på det her, det var fordi jeg snakkede med nogle folk, som sagde, at det her det var fantastisk og nemt at gøre. Men derudover så var det også fordi, at man rent faktisk nu kunne få et par switchstænger ned i den her lille klasse. Der var lidt et udvalg, lidt forskelligt at prøve. Og den her Sage Trout Spey G5, den koster 5.500 for en fjerdedel spaystang. Den findes kun i den her 3 og den her 4. Og det er altså virkelig, virkelig meget stang for pengene, synes jeg. Det er dem, jeg som sagt har gået og fisket med det sidste lange stykke tid, og de er mega, mega fede. Det, jeg har gjort ligesom for at finde ud af, hvordan og hvorledes, det er, at jeg har, jeg har som altid gået en lille smule overboard, og så købt en hel masse forskelligt. Og så har jeg sådan set bare gået i gang fra en ende af, og testet af med skatjet hoveder og spidser og alle sådan nogle ting, for at finde ud af præcis, hvad var det sådan mest optimale til det her. Men altså som sagt, den her Trout Spey G5 i klasse 3, sådan 15-17 gram eller sådan noget den stil. Jeg har faktisk både fisk på den med begge stænger med den samme line, som vejer 275 grains, som er sådan noget 17 gram, 17,5 eller sådan noget. Og det virker sgu ret fint. Men 15-17 gram og den anden her lige en lille smule tungere, sådan noget 17-19 gram, det kører rigtig, rigtig, rigtig godt. Det som er med den her Trout Spey og det her switch på kysten, det er, at der er en hel masse forskellige måder, man kan gøre det på, og der findes en masse forskellige liner, og som sagt, så har jeg prøvet altså en hel bunke forskellige ting og sager her. Det jeg godt kan lide, og det som gør det her, hvad skal man sige, mere attraktivt og nemmere sådan at svinge rundt med, det er et skatjet setup. Og et skatjet setup er sådan set, hvad skal man sige, et kort kontant, meget meget kort kontant skydehoved. Og så har jeg sat en monofil running på det her. Og det gør, at man meget nemt kan underhåndskast. Det er relativt vindstærkt. Det er nemt at kaste både over den ene og den anden skulder. Og så kan man skifte spidserne også. Sådan så at for eksempel her har jeg sat en intermediate spids på. Både Rio og Scientific Anglers laver nogle rigtig, rigtig gode skatjet hoveder. Det hoved, jeg har fisket mest med, som jeg virkelig har fået til at virke, det er det her Rio Skatjet Trout Spey, som faktisk er designet til de her stænger her. Og som sagt, altså, det er sådan set bare en monofil skydeline for at kunne få så meget power på som muligt. Den jeg på her er en Ribas 35 puls. Så har jeg på den her 4 stang her, der har jeg lige nu jeg tror det er 275 grains flydende hoved her. Som sådan set kun er 4,5 meter lang,
Og så har jeg så en 10-fods intermediate tip. Det fungerer virkelig, virkelig fremragende. Det er utroligt nemt at spænde stangen. Det er utroligt nemt at sende sit kast afsted. Og der, hvor det her virkelig kommer til sin ret, sådan setup her, det er fordi, at for det første, så er det meget, meget let at komme relativt langt ud. Det er meget, meget ubesværet. Og det sætter simpelthen ikke, hvad skal man sige, det sætter sig ikke i kroppen på samme måde, som det gør at gå en hel dag ude i bølgerne og kaste med en enhåndsstang og tvinge sig selv til alle mulige ting og sådan noget. Det her, det er meget, meget stille og roligt. Det er tilbage frem, og så kører det sådan set bare. Og det er det, som sådan et switch setup her i de lette klasser kan. Det kan være, altså det er simpelthen bare en stor fornøjelse at fiske med. Og jeg må sige, jeg tænkte, nu prøver jeg det, og så må vi se, giver det et par ture, og så må vi se, om det er noget, jeg gider at bruge krudt på. Men det er altså virkelig, virkelig en stor fornøjelse. Og den her stang her, den kommer jeg til at have med på kysten for fremtiden. Jeg kommer også til at bruge min sektor fortsat og alle de der forskellige ting og sådan noget. Men der vil være dage, hvor jeg vil vælge det her setup frem for noget andet. Fordi det bare er, det er så simpelt, så let. Det er bare lige at lægge den tilbage, og så pege, og så flyver det sådan set. Altså, det er klart. Det kræver også en lille smule kasteteknik og sådan nogle ting. Men alt andet lige, så en til en, det her er nemmere at kaste langt med, end det er at kaste langt med en enhåndsstang. I de samme forhold, der vil det her være nemmere. Og jeg har også prøvet, hvor vinden kommer fra den forkerte skulder, og så kaster den, kommer ind fra den forkerte skulder og sådan nogle ting, så kaster over den anden skulder. Jeg har også prøvet direkte modvind. Der er det lidt sværere underhåndskast, men der kan man faktisk, jo, fordi det er den jo også designet til, der kan man jo gå over og så fisk overhåndskast med den. Og så kaster den fuldt ud lige så langt, måske endda lidt længere, end min enhåndsstang gør. Så de her switchstænger, det der kendetegner det fiskeri er, det er utroligt nemt, det er utroligt behageligt. Og det er utroligt lidt belastende for skulder og ryg og hofter og alle sådan nogle ting der. Og så er det bare sjovt. Og samtidig så sådan en 11-fod stang som den her, når man har bid, så flexer den altså. Så flexer den altså virkelig, virkelig langt ned. Så det er også enormt sjovt at fight fisk på. Noget af det, jeg sådan tænkte kunne være lidt bøvlet, det var, hvordan og hvorledes man håndterer den i forhold til, når man nu står derude. Men det er heller ikke noget problem. Så sådan et setup her er relativt nemt. Og gå til, og så kaster det bare rigtig godt. Og vi har gjort alle arbejdet for dig. Vi har testet alle linerne og fundet præcis de rigtige. Og jeg har faktisk præcis det her sæt i webshoppen, sådan så at man for under 8.000 kroner kan komme i gang. Så har man hjul, skydeline, tip, skydehoved og forfang, og så er det sådan set bare at komme i gang. Det, som er centralt at sige i forhold til hjulet, det er, at hvilket som helst fluehjul kan bruges. Men fordi vi fisker med de her monofile skydeliner, så er det altså rart at have et fullframe hjul. Og der er sådan et hjul som det her Liquid, nej det er ikke et Liquid, det er et remix fra Waterworks, i den der hedder 7 plus minus. Det er fuldstændig perfekt. Og det ville også kunne bruges på en enhåndsstang. Men det er lidt sværere at gå den anden vej og have hvad skal man sige, et ikke fullframe hjul og så de her monofile skydeliner. Så det her, det er vejen frem. Det som er med de her stænger er jo også, at de er relativt rolige i aktionen, fordi de er så forholdsvis lange i forhold til den vægt, de kaster med. Så de er ret tilgivende i forhold til, hvad skal man sige, til kasteren. Altså det er klart, hvis man er en meget, meget dygtig kaster, så kan man pine nogle flere meter ud. Men man skal faktisk ikke være noget kastegeni for at bare komme altså minimum så langt ud, som man plejer at gøre med sin enhåndsstang. Altså. Det er sgu ret nemt, og det er bare nogle få simple bevægelser. Og så ligger den sgu bare derude. Det er fandme fedt. Det er fandme fedt. Altså, det er virkelig win-win på det her. Jeg er meget entusiastisk omkring projektet. Og prøv at se, man kan, hvis vinden nu kommer fra den forkerte side, så er det også relativt nemt, så kan man bare. Altså, det er jo også noget, som kræver lidt tilvænding, ikke også? Men man behøver ikke. Fordi fluen altid er, hvad skal man sige, hen over vandet, så er der ikke den samme fare for, at man fanger sig selv heller. Selv ikke, hvis vinden er fra den anden side. Det kræver selvfølgelig lige en lille smule tilvænning at lære sig selv enten at skifte hånd, og det kan jeg ikke finde ud af, eller kaste over den anden skulder. Men det er jo ligesom alt muligt andet, og så er det jo bare en undskyldning for at lære noget nyt, og det synes jeg jo er fedt. Så det, man skal huske på, det er, at selvom vinden kommer dumt, så er fluen jo aldrig ind over en selv. Så man kan bare lægge den der tilbage,
og så sendte den afsted. Og så bum, så ligger den derude et eller andet sted, ude i det blå, hvor den store den bor. Jamen, det var så det for i dag. Vi har været ude og fiske med de her tohåndsstænger endnu en gang. Og som sagt, så kan man få det fulde setup til det her inde på Nordic Anglers. Hvor man også bare kan finde stangen for sig selv. Altså den her Sage Trout Spey 5G hedder den, er virkelig, virkelig et godt bud på en stærk stang til at komme i gang med det her. 5.500, og så er man sgu i gang. Jeg har lige fundet sådan en klods her, der er drivtømmer også. Den er lidt tung, men den slæber vi med hjem til at tage nogle billeder på fluer på. Så må vi se, hvordan det er blevet, som jeg gider at slæbe den hele vejen. Der er langt op til bilen nu. Men tohånds på kysten, eller switch på kysten, det er sgu kommet for at blive. Hvad sker der her, Daniel? Nej, ikke noget. Jeg har bare glemt min telefon ude på fronten. Der har vi så kørt de sidste, hvad? 4-5. Ligger den der og ringer med din alarm?